altså, det er fedt at være ingeniør, fordi vi har mange muligheder. Altså, det er det fede. Det der med, at jeg tænker, at det er ikke en kedelig karriere. Lige meget om jeg bliver træt af noget, så er der noget andet, jeg kan tage ved. Altså, og der er noget fedt over at have sådan en ingeniørtitel. Det er sådan lidt et altså sådan stamp of approval. Altså, for mig var det også en uddannelse, der var hård. Jeg skulle bruge meget energi på at komme igennem den, og jeg er meget stolt af at komme igennem den og have fået den her titel nu. Men det er også noget, jeg føler, at når jeg så kommer ud nu og siger, at jeg er ingeniør, så har folk også et positivt billede af det. Altså, fordi ingeniører, de kan mange ting, og de løser mange ting i verden. Så jeg synes, det er en fed klub at være med i. Jeg hopper lidt til her. Hvad med dig, Signe? Er du sådan lige den der derude i lufthavnen, lige stikker hovedet ind og ser, kører det? Det er fedt. Finder dit modul. Ja, jeg skal faktisk ud og se noget lufthavn snart, men jeg har jo desværre været meget i Danmark og meget på mit kontor det sidste stykke tid af sådan klassiske årsager. Så har vi ikke været så meget ude for tiden. Så, men jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og se nogle af de ting, jeg har været med til. Jeg har været med til at lave et stort sorteringsanlæg, som er i en lufthavn i Kairo, som jeg var noget af det første, jeg arbejdede på, da jeg kom derud i min praktik. Og jeg håber på, at jeg snart kan få lov til at se, hvor langt det her det er. Fordi det der med at se noget, jeg har lavet nogle tegninger, jeg har været bidraget til et eller andet, men at så komme ud og se det, altså så det kæmpe store ting, altså det her sorteringssystem, det er jo 100 meter langt. Og så har jeg stået for en hel masse elmæssige ting til det. Jeg hedder Signe Katrine Eriksen, jeg er 32 år, og jeg arbejder som elektrisk designingeniør ved Bøhmer Group. Ja, altså så den simple version af, hvad jeg laver lige nu, det er også, at jeg arbejder med bagagehåndteringssystemer til lufthavne. Og netop alt det, der sker fra, at man tager sin bagage og afleverer den, og så alt det, man ikke ser, indtil man ser sin bagage igen, det tager vi os af. Så sidder man og laver kabler og routinger og dimensionerer hele sådan den elektriske del af sådan hele de her anlæg og hver element og også et projektmæssigt, så et helt lufthavnsprojekt. Der ligger rigtig mange kabler og elektriske ting, motorer og sensorer og sådan noget. Og min del af det er så at få alt det sådan, til at hænge sammen og designet, så det fungerer rigtigt med tegninger og med lister og alt det her. Jeg tror egentlig altid, at jeg ville være ingeniør. Og det er fordi, jeg tror, jeg har en del onkler, der er ingeniører, og når de kunne fortælle om deres job, så var det meget sådan at løse problemer. Og det synes jeg var ret interessant. Mit navn er Line Akkerbo Johansen. Jeg er 31 år, og jeg er manager ved Netcompany. Mine bedste forældre, da de stadig levede, brugte meget energi på at prøve at forstå, hvad det var, jeg lavede faktisk. Og jeg tror aldrig, desværre aldrig rigtigt, de kom til at forstå det. Jamen, jeg plejer egentlig at sige, at jeg arbejder med IT, for det kan de fleste forholde sig til. Og så plejer jeg netop, som du også siger, at prøve at fokusere på de problemer, jeg løser. Fordi hvis man er 80 år og måske kan finde ud af at åbne Outlook på computeren, så er det meget, meget svært at sætte sig ind i de komplekse løsninger, og hvorfor at man kan bruge i øvrigt hele sin arbejdsdag på at sidde og kigge på sådan et problem. Jeg synes, det var enormt angstprovokerende at skulle møde op med det her meget professionelle konsulenthus, som Netcompany er og har renommé for at være. Der er dress code, folk har jakkesæt på. Det hele var enormt professionelt, og så kom lille Line der helt nyudklækket og skulle prøve at finde sin vej derinde. Men jeg startede sammen med, det ved jeg ikke, 30 andre nyuddannede, så vi var mange, der havde den samme oplevelse om, at det her det var skræmmende. Og jeg startede også sammen med nogle af mine studiekammerater, som man i frokostpausen lige kunne gå ned og sige, har du præsteret noget endnu? og det havde de heller ikke. så det synes jeg, man kom godt i gang, og man blev taget godt imod. Men det var enormt skræmmende og skulle ud og føle, man egentlig skulle præstere fra første dag, hvilket der selvfølgelig ikke er nogen, der forventer, man gør, når man kommer og er helt nyuddannet. I dag sidder jeg meget med ledelse og både leadership, altså people leadership, jeg koder ikke mere, så koder jeg i fritiden, altså, fordi jeg stadigvæk synes, det er super hyggeligt, men jeg savner det altså stadigvæk, fordi den der fordybelse
Og det der moment of zen, du kan simpelthen kan opnå, når du sidder og koder med musik i ørerne, og du bare kommer i flow. Altså, vil man sige, som småbørnsfamilie, så er det satme sjældent, jeg bare er i flow, og på den måde med mig selv, og kreativt. Jeg føler, det er kreativt. Jeg hedder Ken Fiel, er 37 år gammel, arbejder som head of tech i Lunar. Min dag den starter typisk sted mellem 4 og 5, hvor jeg står op. Og så alt afhængig af, om jeg skal aflevere, ikke aflevere, så træner jeg. Og så sige, min arbejdsdag kickstarter typisk omkring 8, 8:30. Og det er lige sådan et morgencheck ind med mig selv. Jeg har nogle få overbliksport, som jeg ligesom bruger til lige at få en Danmark overblik over, hvad jeg egentlig sidder med lige nu, og hvad der er vigtigt, hvad jeg har must-win battles, både for mig selv og for mine teams og for vores tech-område i Lunar. Så også lige skulle mig sige, hvis jeg ikke havde små børn, så stod jeg fanfuck-mikker op kl. 4 og både arbejde og træne. Men jeg kom simpelthen ikke afsted, hvis jeg først kom hjem og rammer sofaen. Altså, det kan også være en udfordring. Så jeg altid træner om morgenen. Det synes jeg er fedt. Det er faktisk et fedt studie. Det er et fedt studie med et fedt studiemiljø. Det er hvis man både kan lide at være hands-on og være praktisk, så kan man dykke ned i det. Hvis man kan lide at være akademisk, så kan man også dykke ned i det, og der er en god balance i det. Det er enormt fagligt, det er enormt akademisk, kan man sige. Men der er også noget kreativitet i det, hvor man rent faktisk kan være med til at skabe noget. Man kan give hænderne på nogen, der så bruger det på godt og ondt, kan man sige. Med de løsninger, vi laver, ikke? Men de bruger det faktisk. Og det synes jeg er mega fedt. Og det var vist det. Tusind tak for det. Så må I godt bare... Tak for det. Tak.